Vil du gerne lære at læse? Vil du gerne blive dygtig til at læse? Vil du have det sjovt, når du læser? Så skal du købe den her bog. Den hedder Forældre, læs med dit barn. I den får man gode idéer til 52 uger, hvor man kan læse og have det sjovt sammen. Bogen kan bruges til børn, der skal lære at læse, til børn, der er i gang med at lære at læse, og til børn, der er gået i stå med at lære at læse. Alle kan bruge bogen, bare de har en hjælper, der selv kan læse. Hvis man vil købe bogen, så kan man finde adressen på hjemmeside, som hedder www.eventyrligvis.dk, eller man kan gå ind til en dansk boghandler og bestille bogen hjem hos ham. God fornøjelse.